mig. Jeg har tegnet. Hallo? Ja, det er rigtigt. Nej, siger Sille. Jeg har tegnet. Læs dog videre. Ja. Mik. Marius. M-I-G. Mik. Jeg er Mik. Men det er jo ikke Mik. Det er jo mig. Mig se. Nej, siger Sille. Jeg har tegnet mig Selv. selv. Det Ja. er magisk. Nej, der er ikke noget S eller T eller noget. Magi. Magi. Er det ikke det? Prøv bedre. Var det slut? Ja. Så har du læst 2 bøger. Ja. Det var flot. UFO. PC-mus. Hvad laver du? Hvad? Hvad laver du? Det laver da ikke noget. Ja! Ja! Du filmer mig! Du filmer mig! Hvem der? Han filmer mig, mens jeg læser! Far! Godnat. Godnat! Jeg får et kys på skammen. Nej.